Ja. Nå. I må undskylde min, recorder fails lige før. Så det gik ikke så godt. Lige før, det var det, at vi ikke lavede så meget mere, fordi jeg kom til at ramme min ven med min diamond pickaxe, så han er lige hjemme og hente noget liv, fordi man bare kan skrive til koster i home, så kommer man hjem, og så tænker jeg, hvor der er, så må det lige lidt. Og det er det sådan, vi venter på. Ja, jeg har også skrevet til dig, det var så acceptere. Men din dumme, så skal du godt sige det. Nej. Sådan der. Jeg har accepteret, mand. Men der skal jeg det forkert. Hvad? Nej, hvor er det rigtigt. Tak. Det var sådan en sms. Jeg skal til venstre. Ja, jord. Ned. Nej, skal lidt ned nu. Kom nu, man. Vi skal bare bruge en iron. Til hvad? Så kan vi få et iron til hver der. Jeg har lavet iron svær. Og det har jeg ikke. Har du ikke nogen iron svær? Jo, det her ikke iron. Jo, der. Nej, det er ikke. Jo, men du har fået et iron svær. Det er sgu da ikke iron, det her. Nej, det ved jeg, men kan du kun lave dem selv? Nå jo, jeg har et. Man. En stjerne. Du har nogle lys, har du ikke? Jo. For helvede. Du får Ja, nu skal jeg så have en liv igen. Nej, du får min bøf. Værsgo. Du får min bøf. Hvorfor jeg har jævnt på? Det er meget, jeg har uendelig liv og sådan noget. Jeg kan godt overleve nu så. Du sagde på det uendelig liv. Men det har jeg åbenbart ikke. Hvor har du mig? Der er noget sandstone, det kridtet kun af sand. Gå så væk, mand! Hvad er der dagen? Hvad skal vi så tale om nu? Vi skal tale om vores kælte. Om vores hvad? Det kælte jo. Okay. Jeg har set. For helvede, mand. Det var ikke meningen. Nej! Jeg må sgu have været med at dræbe mig, mand. Jeg er sådan lidt liv tilbage. Men jeg når det går fuldstændig i lag med den recorder her. Ja. Nå, så går du selv før det. People out there. Hvad? Ej. Det går ikke noget det. Nej, jeg skal nok acceptere den her gang, at det ikke hente det. Bare sådan, jeg skriver ikke. Så skriver jeg ikke rigtigt, eller hvad? Oh my god. Skråstreg. Ikke nu. P-A-C-C-E. Nej. Jeg gør det endnu. Nej, jeg vil lige være dræbe en ko. Nej. Du fortsætter lige. Ja, vi har fundet en, Emil. Hvad har vi fundet? Ja. Vi har fundet et hvad? En mine. We love mines. Også fordi vi miner, eller jeg er ikke dum. Lækkert. Hvad har vi her? Så typisk også, så er det kun sten og sådan noget. Der er en creeper dernede. Jeg er brækning også. Prøv lige at komme den her vej først. Nej, hvor er du henne? Ja, den vej, det var stil. Prøv, bræk. Der er vand. Jeg har ikke noget vand, så det passer meget godt. Vent nu lige lidt. Lidt vand. Ej, så har jeg ikke min spand frem, Okay, der er ikke noget her. Typisk godt. Ja, det er typisk også. Hvor satan? Du slår hele tiden, mand. Jeg har ikke slået. Ej, du tæskede bare løs på mig. Hvor er lave det? Nej. Ja, og er der en creeper lige der?
Så står man og kigger på os ligesom sådan en hund. Nej, vent, jeg drukner den. Det kan man ikke. Du tror det er mig. Sådan, så springkriger. Nu sker der endelig noget. Ja, godt, så tager vi det. Ej, så ja. En til griber. Så er der bag. Spring nu. Nu springer den ikke. Efter mig. Kom der. Hold nu den bare væk. Måske lige på det. Yes. Yes, wrestle. Ja, vi har fået diamond. Eller hvad hedder det? Og slim, pas på. Hvad gør slim? Siger han. Ham her er en ny Minecraft, jeg fik sit Minecraft for en uge siden, eller sådan, så han er ikke... Aaron! Jeg har ikke prøvet alt sådan noget her endnu, så jeg har ikke helt prøvet at slige det. Så er du Aaron. Hvad kaldte du det? Iron. Jeg synes, jeg tager du Aaron. Ja, jeg skal nok tage Aaron. Og kæledyr, det kom vi lidt ud fra, men nu fik jeg redstone. Du er lige gut. Der har jeg en hund, og det er en gassedavn, og jeg har også fisk, men det går jeg ikke meget lige. Og vi har nogle grønfarver herinde, og hvad har han? Det kan du selv sige. Jamen, jeg har jo også en hund, jo, som er en dansk svensk overhyr. Selvfølgelig er det det. Det er klart. Det er klart. Det er ikke noget. Det er ikke noget. Du har da 2 hunde. Det er ikke noget. Ja, okay, 2 hunde. Og så har jeg også 4 katte. Ja, okay. Labrasui. Hvad? Labrasui. Wow, kom lige. Hjælp. Okay, står jeg med jeg har 1 liv tilbage. Der er også Aaron, du er fuldstændig blind. Eller jeg går lige home efter noget liv. Ej, du kan ikke bare efterlade mig her. Jo, jeg kan. Må det være 7 år? Jeg vil hjemme. Jeg tror lige, at jeg tager efter det. Så tager lige nogle lys med tilbage. For at strække tårt til. Ja, men min kok har sådan fakler. Hvorfor gå kigge i den chest, når jeg skal have liv? Namme. Jeg tager noget liv med til dig. Namme. Hvad skulle jeg tage? Fakler? Ja. Hvor har vi fakler? Nå, jeg er jo i den her. Det er ikke så mange steder. Det er noget. Jeg kan blive ved med at høre en zombie, det kan jeg ikke lide. Og der kom den. Hvor nyere er der gået? Hvad var det, jeg skulle? Ej, jeg er helt vildt. Jeg skal lige brænde nogle af de mine ting, så jeg har plads til alt det, vi kommer til at finde. Væk, vi har brug for det der, eller det der. Eller det der, vi har brug for meget sten. Eller dødt, eller det der. Eller brug for jord, og det der bla bla, og det der bla bla. Og ja. Det er meget godt. Kæft, jeg har fundet meget her, mand. Og jeg skal have en bøf. Det var en bøf. Ja, jeg har en bøf nu. Og jeg fik en god snitsel i dag, mand. Ikke tale om mad. Den var så god, den var. Ej, det skal du lige sige. Der er ikke et madprogram. Det er det tæt på. Ja, okay, så mange gange vi skal enten mad, så nu skal jeg ikke mad. Så skal du jo acceptere, ikke også? Jeg er jo i gang, ikke også? Sikkert høre en sidste 2. Det var virkelig flot gået, det der. Fuck, så meget dig. Jeg er god, mand. Okay, stop lige med det der. Så gør det ikke, så dræber jeg. Det var faktisk ikke min vilje. Jo, ikke. Men vi skal lige have noget vand. Accepter nu bare, mand. Jeg skal lige have vand, døgn. Accepter din dumme gas. Jeg skal lige have vand, mor. Jeg kan ikke lade det der med dig. Okay. Ja. Der står lige en creeper. Okay, accepter nu, så jeg kan ned og hjælpe dig. Ej, hvor er du dygtig. Ui, jeg troede, du gav mig min chest.
Deroppe. Se, den kan bare overleve alt. Åh, der er guld! Ja, det kan du godt. Ja, så røg jeg så. Så døde jeg så. Så kan du bare lære det. Kan du så bare lære det. Der er guld. Der er guld. Jeg siger til dig, der er guld. Jeg kører, når du skyder efter. Du kan ikke undernakke mig. Ingen kan nakke. Det vil du godt så lige acceptere mig. Der er nogen, der plukker efter mig med en blok. Hvor fanden kom det hen? Jeg er ikke accepteret. Ej, det vil du godt det, for jeg aner ikke, hvor det er henne. Jeg har ikke nogen forespørgelser, så du skal lige spørge mig. Nå, det er et eller andet klamt sted henne. Ja, spørg mig nu bare. Hvad skal jeg spørge dig om? Du må teleporte til mig. Der står et telefort. Det har jeg jo gjort. Jamen, det skal du gøre igen. Åh, kæft, Der mand. er gået 10 minutter, nu skal vi lave en par 3, eller hvad? Nej, ikke lige nu. Ej, men det er dildo. Hvornår så? Det ved jeg ikke. Altså, vi kan... Sagde du i dag? Ikke i dag, eller hvad? I dag, det skulle da længe. Ja, det ved jeg godt. Endnu er det lørdag. Klokken 1 om natten lørdag. Nå, men hallo, skulle vi lave en par 3? Ja, vi laver bare en par 3. Okay, vi ses. Går og vi ses.